Hej. Jeg har valgt at starte med den fremmende synapse, og her ser vi, at vi har præsynapsen her, den præsynaptiske celle, og så har vi en synapsekløft, og så har vi den posynaptiske celle hernede. Og så har vi, at der kommer, så går vi videre til næste slide. Ja, så har vi, altså forskellen fra det her slide og til det næste, det er, at vi får ligesom en impuls, et elektrisk signal, der ligesom løber ned af synapsen, og så når den rammer calciumkanalen, så lukker den op for, at der kan komme calcium 2 plus ind i cellen. Og så de her calcium 2 plus, de søger så hen mod vesiklerne, som så i den her fremmende synapse er der acetylkolin, som er et neurotransmitterstof i, og det skubber den så, det gør så, at den kommer ud mod kanten, hvor den så laver en eksotese og ligesom udskiller de her neurotransmitter, som i dette tilfælde er acetylkolin, ud i synapsekløften. Og så det der sker, det er, at vi har de her acetylkolin, der ligesom sætter sig på de her acetylkolin-receptorer, og så åbner for proteinkanalerne, så vi kan få natrium plus igennem ned til den posynaptiske del af cellen. Og så går vi ligesom fra elektrisk signal til kemisk signal til igen hernede og viderefører et, nu kommer vi til at gå for langt, altså fra et elektrisk signal til et kemisk signal til et elektrisk signal her igen i den posynaptiske celle, da den her, den bliver depolariseret i stedet for at blive hyperpolariseret, som vi skal se mere om lidt. Og det gør altså, at signalet det bliver fremmende, og derfor kan føre videre til den næste nervecelle. Okay. Så her har vi den hæmmende synapse. Det er stort set det samme, der sker. Vi starter med ligesom en impulsretning, hvor den ligesom løber ned af synapsen, og så får vi calciumionerne ind, og de skubber så vesiklerne ud, som i det her tilfælde, så har neurotransmitterstoffet GABA, og så sker der en eksotese, og så bliver GABA udløst til synapsekløften. Og noget jeg ikke fortalte om før, det er, at den proces, der kommer til at ske, når GABA ligesom forbinder sig til GABA-receptoren, er jo, så vil der jo blive ved med at kunne komme Cl- ind, så de bliver så det her neurotransmitterstof, det kan enten blive nedbrudt af enzymer, eller så kan det blive genoptaget igen i posynapsen. Og det sker så også herovre i den fremmende synapse. Men hvis vi springer tilbage til den hæmmende synapse, så det der sker er, at vi får Cl- ind, altså fordi der bliver åbnet for proteinkanalerne, når GABA ligesom slipper til GABA-receptorerne, og så får vi det, at det bliver hyperpolariseret, altså det bliver mere negativt hernede i posynapsen, og det vil så hæmme det elektriske signal, der ligesom skulle være sendt videre, eller der kunne have været sendt videre. Ja.